Yes. Velkommen til. Ja. Ja. Hej. Jeg vil starte med en sang, der hedder Bænken. Et lille hemmeligt sted og kigger ud på bådene og solen der gik ned. Jeg havde egentlig planlagt at udrette noget, men så trak bænken i mig og dagen den var gået. Jeg sidder her på bænken og undrer mig en smule, alt det der ikke blev, om hvorfor det er svært at skjule, at der muligvis er noget jeg ikke helt har forstået. Men bænken kaldte på mig, og så var dagen gået. Jeg tænker store, store tanker. Jeg tænker af for stramme sko. Og på de mange gange, hvor jeg har mere brug for ro. På skibene og skyerne, der sejler forbi, og livet sejler med, og tanken går i hi, og alting bliver så stille, mens mørket falder på. Måske det sker i morgen, hvis det er noget jeg skal nå. Jeg går en tur på stranden og tænker over livet, og undres over alle ting jeg stadig tager for givet. Jeg leder efter mening, efter svaret eller noget, men bænken kaldte på mig, og så var dagen gået. Så står jeg her i nat og kigger op mod himlen, vil gerne tælle stjernerne, men føler mig lidt svimmel. Der er flyvemaskiner, satellitter og lys og mørkt og tåget, og sengen visker til mig, snart er natten også gået. Jeg tænker store, store tanker. Jeg tænker alt for stramme sko. Og på de mange gange, hvor jeg har mere brug for ro. På skibene og skyerne, der sejler forbi, og livet sejler med, og tanken går i hi, og alting bliver så stille, mens mørket falder på. Måske det sker i morgen, hvis det er noget jeg kan nå. Tilbage her på bænken bliver planerne så store. Det nu er verden ender, så måske skal vi have por til aften, og man kunne jo også danse eller noget. Men bænken kaldte på mig, og så var dagen gået. Bænken. Den næste, den hedder Guldfisk. Den handler om, at jeg simpelthen har et flip med folk, der ikke kan svare.
det folk, der bare, det hænger lidt sammen med Günthers kig op, men folk, der er så optaget af deres mobiltelefon, at de stopper midt i en samtale. Fordi, wow, der skete lige noget nyt her, og det er vigtigt. Og, ja, og jeg plejer at sige, at hvis man kigger på det engelske ord, responsibility, og deler det i to, så er det responsibility. Som at holde der ved sporene, hvor bommene gik ned, og tænke på, om toget egentlig kommer. Som at sidde på caféen med en date, der ikke gad, og tænke på, om dagen er nummer. Som at ringe til et nummer, der aldrig bliver taget. Som at vente på en mail, der aldrig bliver skrevet. Som at have en dialog, man slet ikke har. Jeg venter på svar. Som en søndagstur til lægen med et barn, der har det skidt, hvor man ved, at det kan være hele natten. Som at hænge i en kø med korn over på repeat, og vide, man er nummer 118. Som at snakke med sin guldfisk om de udsyn, den har. Som at leve efter kæreste på den allersidste bar. Som at håbe på de lyse nætter midt i januar. Jeg venter på svar. Kakofonisk verden med mangel på kontakt, hvor ingen rigtig længere gider svare. Et akvarium fyldt med guldfisk, hvor glasset er intakt, og baggrundsstøj kan sælges som en vare. Skubbe stenen op mod toppen sammen med Camus. Sikker på, at den snart vil trille nedad. Som en tur i labyrinten i skattefars menu, hvor det hele minder mest alt om Kafka. Som at vente på en kæreste, der aldrig bliver klar. Som at håbe på, at alting kan blive, som det var. Som den lille dreng på bænken, der venter på sin far. Jeg venter på svar. Jeg venter på svar. Jeg venter på svar. Tak skal jeg have. Tak til strømmen.